Nu bliver du hændnappet. Det kan jeg ikke. Not this again. What do you mean? I can't place hidden. There's a lot of pressure, you mean? Oh, no. Oh my god. Black guy, there's a lot of pressure on you. To perform, you know? Yeah, I know. It is. It's very, the adrenaline rush is there, definitely. Everybody's watching. You watch everybody, that's the thing. But everybody's hvordan, expecting hvordan man brugte revision? Nej, han var ikke død. Han er så hyggelig. Du stod der, lige ved siden af mig. Jeg er så dårlig til at spille hende. Yeah. Oh, the tension begins. The pressure. On urine, piss, or see. He needs to perform. Needs how do you throw the grenades? He needs. Ah, the scroll for you. I found out. No on time. He cannot pre-ejaculate because the lady won't like it. Oh! Hvad var det ikke? Kæft, du ved det ikke. Oh, it was you hidden. You blocked me, lol. So confused. Hvor gemmer du dig, din lille kujon, Arvo? Gemmer mig bestemt ikke. Stresser mig fuldkommen. Hver gang jeg kommer, så bliver jeg skudt. Lad så være. Ah, jeg så dig der. Hvor blev du af, Abbe? Oh shit. Jeg er ikke så god til at lave det der med at hoppe. Men jeg fandt ud af det, tror jeg. Hvordan bruger man det der vision? Se. Oh, jeg hørte det. Det virker ikke. Jeg ved ikke om du skal trykke eller holde, men se. Nå, det virker ikke for mig. Hvad er det noget andet, den er sat til at for dig her i en grund? Hvor er du henne, Arvid?